Indlagt. Hør mig. To i mit hus nu. Skønne! Ja, hvor... Han er så low. Hvorfor er han ikke død endnu, ham her? Tak. Der er en ovenover, lyder til. Ja. Mammas, mammas. Der var det. Jo. Og der kommer et fly. En, oh, han lige på. Der er nu skin, der ramte hende meget. Uish! Kæft, jeg fik chok, mand. Ja, jeg fik den en. Ja, der er to mere, tror jeg. I kæmper. Jeg har ingen mat. En nøgt. Hvorfor har alle shotguns i det her spil? Der var også en nødskin et eller andet sted, som også var lå. Der var en, der døde der. Også. Ja. Vi satte sig på, det var det. Halløj. Går I også og overvejer at købe noget i itemshoppen? Så kan I lige bruge supporter creator koden kønne. Og så kan I lige vælge et skin. For eksempel nu er der kommet det her. Selve skinnet. Det er ikke så pænt, men jeg kan rigtig godt lide backblindet. Og det er med, at man den skifter farve alt efter meget den skade, man har lavet til sine fjender. Det lyder meget nice. Den tænker jeg, den prøver jeg lige at købe. Det er faktisk ikke så galt, egentlig, nu jeg lige tænker over det. Det minder mig lidt om sådan et CSGO-skin. De der counter-terrorister, ikke det, de hedder? Ja. Men den er lidt spændt på den her. Den virker meget sej. Den... Ja. Ja. Men hvis I også vil have det her skin, eller et andet skin, der kommer nok med til juleskins nu her snart, fordi nu er det jul, og der kommer nogle af de gamle igen og sådan ting, så brug lige koden kønne, så er I bare dejlige. Henrik, jeg var på, yes. De hoppede af. Han er headshot. Kønne, skyd nu igen i stedet for at bare stå og spille saxofon, hvad fanden er du i gang i? Jeg kunne ikke se noget for vingen. Ups, det er rigtig uheldigt det, der sker der. Der er en anden, der hopper ud efter os også. Hvor der... Nej, der er bare en. Der er en bagfra os. Knocked bagfra. Julemanden bruger balloner. Han bruger balloner! Han er hvid. Nice. Hit. Vi har ikke masser af HP til gengæld, så vi skal passe lidt på. Jeg smadrer flyet. Deres fly. Jeg er bygget oppe af. Ja. Jeg nok en. Jeg vil han røg med ud. Shit absolutely. Ned igen inden de når først kunne. Lige efter med jer. Er der nok en mere? Ja, jeg er nede og skælder ham. En med hen. Skaldede ham, læser ham. Ramte ham med en tag også. Han har ikke møg HP om det. Han fik mig. Nej. Yes, min pæmpen så ikke reloadet. Jeg prøvede så, at man kunne reload den. Der var to dernede, ikke? Det tror jeg. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg fik nok et to på flyveren op i hjemme. Der var to. Og den ene havde et HP. Fucking hell, det var ham, jeg laserede. Der er meget for den windstreak. Jeg har fået borg lige siden kønner, den kom til, vil jeg lige pointere. Ja, jeg har spillet udmærket. Jeg har fået to, eller fik fem kills til sidste, det er da ikke min skyld, så. Det er sgu da alle andre end kønnes skyld. Ja. Han er lige over, han kommer derfor. Nok. De er stupid. Kommer fly mere, eller? Han er død. Ja, han er nok to mere derovre. Sidste sidder oppe i flyet, tror jeg. Død. Nå, det gik jo meget fint. Den ene er hvid, det er ham der er nede. Den anden er blå, det er ham der er oppe. Ja, han har ramt igen hvid, han er nok. Jeg kan ikke let for ham, jeg er nødt til lige at gå af. Jeg kan booste ham. Mellemrum. Han, nå ja, han lagde i vejen. Kønne. Han lagde i vejen. Jeg har ikke nogen mat. Vi bliver skudt på at kønne. Ja, jeg har ikke noget byg med heller, så det er rigtig hyggeligt. Jeg har da ikke HP til det, Jens. Han har ramt fint, så han er nok der. Så kommer der fly, med en på vingen og en indeni. Så skal der bare skovles igennem det der, jeg kan lide det. En hoppede ud, han lander på os. Nej, han lander og tager det ud. Yes.
satan, nogle små tyvknægt. Okay, har du for ære skud? Ja, det har jeg. Jeg har også lige lidt bandager til dig, og det er en. Ui. Åh, og du har med flyveren, der rammer mig op. Chicken, okay, Mardo, chicken man. Dang it. Den ene er laseret. Den er ramt. Jeg har nok ved en hele øverst. En, der står og kigger på min sniper, det er fedt. Først om den ene. Der ligger et midkit helt oppe i toppen, ellers jeg har et bål, vi kan få, hvis du har bandage. Ja, jeg har bandage. Første to her. Oh! Der er en lige under mig. Han prøver en til først. Oh my god. Jeg troede ikke, der var flere. Han. Jeg vidste ikke, det var et nok, det jeg fik med trappen. Jeg troede, det var et intrykken. Jeg er første en med trap. Nå. Den her er sådan en ovenspand. Hvorfor? Han er ude. Nej, det er baglæns. Forkert vej. Bimse. Dumpede jer. For helvede, og Bimse han lige bandage. Vi bare byttet plads eller splittet inden det. Oh my god. Det gjorde ondt at se på det der. Kig lige den anden vej, kønne. Tak. Det lyder klam. Kønne gider ikke engang snakke ind, kønne. Han er bare en kant. Det fik jeg ikke. Jo. Hej, kønne. Hej. Hej, Discord. Er vi på Discord? Jeg har Bimse. Ja, what? Kom igen, kønne, du er ikke Discord. Ej, for genstart er lige min PC. Gør det lige. Yes. Jeg finder et fly og suser dig imens. Nå, kan vi finde en med et dumt skin? Eller et skin, der ikke vil bruge så meget? Ja, hvem har et dumt skin? Noget, vi skal kunne genkende. Ej, der er ikke et rigtig dumt skin her. Nej. Hvis der er en giddy op eller sådan noget på et tidspunkt, så ville det være perfekt. Der er et dumt skin, men altså... Er det et fodboldskin her? Det ville det sætteste. Det er en tryharder. Okay, vi skal også se, om det er, hvad personen hedder. Det var mig, du ramte. Ja, du stod der. Åh, han er Twitch! Twitch, kom, okay. Kom stream. Ja, ja, så ligner det, vi streamsniper. Vi lander på ham der. Den var der, han var der. Ja, oppe der, ja. Lazy, ja, tror jeg. Ja, ham med det der lille kontor. Han er lige 15-30. Nej, han går mod det blok. Okay, okay, vi skal bare lande på ham. Ja, ja, på pick. Ja, så klar. Han tager en kiste. Han har fået våben allerede. Ja, det er lige han skal pickaxes! Pickaxe ham! Lololololololo! Pickaxe ham! Lololololololo! Dynamite, væk! Pickaxe ham! Shit! Ja, han kom så, boys! Han bruger dynamit. Jeg skal nok bare prøve ikke at det første. Hallo! Kom så, boys! Han er 20 igen! Kønne! Nej, kønne! 20 hoppe! Ja, det er kønne! 5 HP, en drøm! Han er ude for. Han er ude på den anden side. Kommer der. Ham 105. Han er død. Pickaxe ham! Nice! Der er det andet der, tror du nok du er smart, var? Fuck, jeg kom heller ikke på. Jo, Bimse på! Sådan, Bimse! Yeah. Get absolutely outplayed, mate! Jeg er spadet, for der er nogen, der skyder bagfra. Der er en heroppe. Der er en knocked up. Vent, er der ikke nogen, der skyder mit fly? Nej. Jeg skal gå over, det efter dem, lad mig boogiebombe det. Og oh, yeet. Satans. Det er svært at boogiebombe, end det ser ud til. Det tror jeg gerne for. Nej, jeg ramte det som boogiebombe, tror jeg. Det er fly. Han har ramt 24 skjold. Efter ham. Au, han snipede mig. Han er død. Åh, oh, står nu op. Ja, en er ramt, ham er jo også. Hold op, jeg er ude, mate!
Absolutely launched. Han fik også mig. Så det er lidt Oh shit, cheat. Jeg var også på Diamond pladsen, så jeg var bare på vej nedad. Han sidder og drikker skjold ind i min bygning nu. Ja, men hvis vi rusher ind til tre mand på samme tid, så har vi ham. Er du klar? Jeg ved ikke, om han har en shotgun. Nej, vent. Jeg kaster lige en tomat ind lige for at tjekke. Yep, okay, han har en shotgun, han er sur. Go. Han danser. Efter ham. Han er PL5 og en shotgun. Han har en shotgun og en PL5. Ah, okay. Okay, der er to på mig. Kom med min fake ekser. 66 i hovedet. Okay. Ja, den ene er fuld skjørn. Skjørn 100 skjørn. Den skal høste. En op. Og den anden er 30 oppe. Det var alle mine skud. Og ham er der fake der. Midget spænder på det. Kom igen, midget spænder. En ramt i hovedet. Kadonk. Okay. Han er ramt skjold. Han er ramt skjold igen. Han er ramt hvid. Efter ham før angreb! Så nice kunne du. Fæst at ramme med den der. Ja, det er for det er en eller anden grund, kan jeg godt. Oh. Oh. Hold op. Oh shit, der kommer sådan en quad ting wingy op efter os. Åh oh, ja, han er der. Vi kan jo nære hoppe med på igen. Fondak han har blokeret vejen lidt. Åh, slap nu af, mate! Det er en klassisk Fondak. Du kønner, du mobber Fondaks fly nu. Undskyld. Oh shit, så laver kønnet det wild edits. Ja, han er død. Wow. Jeg kommer af fly. Jo, der kommer af fly, de er der mod os. Hop på ziplinen. Han er nok ham. Han der hoppede af. Han er nok. Han ikke vil ikke flyet. Gør jeg da ikke. Prøv at lade være. Det gør jeg måske lidt. Ja. Åh. Oh. Det er ham, der bygger lidt det her spændende ned. Jeg har ikke set om den anden, så jeg ved ikke, om der hvis der er flere. Jo, der er mere. Han sniper mig ham den anden nummer. En nok. Sådan. Miau. To sko hernede. Kom, ja, der er også en her. Angreb! Okay. Han danser på, han hopper af. Hey. De andre rifter, tre mand rifter op på os. Ah, de lander måske ikke på os. Nej, mere bagved. Nice. En der kommer op med en grappler. Han er nok. Han er ramt What? Lad være, mate! Seriøst? Dang it. Skal vi pickaxe ham, eller hvad? Ja. Nå. Jeg mistede ham. Jeg kan ikke se ham. Han er oppe i tøjet oppe i tårnet. Nej, der gik færdig ham. Ja, der gik han også ham. Han nok siger også nok. Stop mig nu. Nej. Spiser du ham. Han fik SMG'en, så begyndte jeg nok at panik. Du alt var pickaxes. Oh my god. Jeg hopper de her ziplines. Jeg kan ikke lide dem. Jeg hoppede på en igen der, og så instant falder jeg. Og jeg hoppede dem i space denne gang, for at være sikker på, at jeg ikke kom til scroll. Bare hop op på den, og så i grønne. Ja, jo tak. Ja. Så hopper jeg op på den der i grønne. Ej. Hvad er det, I laver? Ja, det er rigtig nok. Men der er ikke forstået, hvorfor fik jeg killet på dig? Det er ikke dit kill. Ja, jeg fik nokket på dig, åbenbart. Gider jeg det her overhovedet? Du kan selv prøve også, hvis det er det. Angreb! Okay. Han danser på, han hopper af. Det er... De andre rifter, tre mand rifter på os. Ah, de lander måske ikke på os. Nej, mere bagved. Død. Nice. En der kommer op med en grappler. En der kommer op. Han er nok. Han er ramt Han er nok. Blaze. Han er ramt 99 skjold. Not.
En tilbage. Yes. Er Discord nu gået igen? For dig er Discord gået, ja. Fucking hell, mate. Mig og Fondok sidder og snakker stadig. Ja, vi sidder stadig. Jeg er nu lige Fondok. Han er spottet. Nå. Hov. Godt spottet, mate. Nice! Godt billede, mate! Yes! Yeah. Så kommer du lige på Discord igen, ikke også? Jeg skal lige sætte den computer nok, for der står der faktisk, jeg er på Discord. Nå, okay. En, hvad der lige nede, det var baner eller sådan noget. Jeg kan ingenting se for det træ. Wow, okay. Der var... Der var 3-4 mennesker dernede. Ja. Der kunne jeg mærke, at jeg skulle ikke dernede. En nok. Nej, det... Er nok til jer? En her med mig også. Og han er... Ej, der var... Ikke det tab. Nok til jer? Ja. Ja, lad være med det lige, ja. Bare ikke han. Nå, jeg skulle ud af der. Ching! Kun den ene. Der var to derinde, oh my god. Nå, han er fjern. Oh. Jo, oh. Hvad er det her? Nej, vent. Den er ikke igen, ikke også noget? Jo. Jeg er nok ved med en granat. Ja, han er så dernede. Sidder den anden side i boksen. Jeg har dynamite, kom tættere på. Dynamite! Og så væk igen, for satan da, jeg skal ikke ind i mere dynamite. Der er en tommer, jeg kan ikke komme ud. Bandage hernede. Hvorfor kan jeg ikke gå igennem her? Jeg kan ikke gå igennem her, hvorfor? Jamen fordi der er et fly! Hvorfor kan jeg ikke se flyet? Jeg kan ikke se flyet, what the fuck? Det kunne jeg heller ikke før, der var så flyet over synligt. Ej, så fik jeg ikke hele snakkeren, for jeg kunne gå igennem flyet. Nå. Ja, der er og en der han hen 33 eller 45-agtig. Han er ramt 52 og sidder bag det mindste træ i hele verden. Jeg tror ikke, han er noget at bygge med. Åh, oh, det havde han. Jeg tror, han er low for en poppet midkit eller sådan noget. Han hedder dig kønne. Ja. Kom igen, vi. Ja, det er nok helt usødøjt storm. Pis, der var ikke noget flyger. Jeg bliver taget det sidste. Vi bliver angrebet af 3 mand, kønne og jeg, og vi har bare meget liv til at stå igen med. Red Trader! Der er en derude i stormen. Okay. Som har været af sit fly. Nej, han nåede at ramme mig. Ja. Så holdt bare i bunden, altså ramme mig én gang. Han kom her, Thor Hunter. Er hans teammate her også. Ja, ja. Men han får en pump. Hvorfor får alle dem i landet? Han misser pump. Han samlede den ikke op. Okay, jeg pumpede dem én gang. Pickaxe ham. Sådan der, tak. Pumpet lige de andre. Men jeg dræber lige Thor. Han har ballonger. Jeg har ud af med loot for days her. Jeg kommer under skyet på jer. Jeg lader med til. Ramt 110. Nice. Så en under mig. Tror jeg, den kan vi godt lolle med, hvis det er. Jeg kan ikke lade. Bare mærke en af dem. Ja. Jo. Der vil kreere bimse og andet. Åh, okay. Hvor har han sniper om den ene? Hvor er du henne? Du er længere oppe endnu. Lige nede på dig. Hvorfor gider den ikke? Okay, kæmpe lag. Nå, ja, det lagger virkelig meget der til sidst. Jeg prøvede i 2-3 sekunder at sætte et gulv. Det kunne jeg ikke. Jeg gik og skød på ham der i 100 år, før han døde. Men jeg tror, det er fordi, at når de allerede dør, så lagger den bare totalt ud. Altså, yeah. Ja, jeg kunne heller ikke first ham der.